Hjertelig velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Ja, der er kommet lidt ny baggrund. Jeg måtte lige flytte studie. Så nu sidder jeg her i stuen, i en sofa. Ret akavet faktisk. Men vi er klar til endnu et afsnit. Og som I kan se, så er det faktisk gået fornuftigt siden sidst. Vi har spillet en del kampe. Sidst vi var med, eller I var med, der havde vi en 4-0 sejr over Fulham, og vi tabte 1-0 til Everton. Siden da tabte vi så til Cardiff 1-0, vandt 3-0 Brentford, 1-1 mod Ipswich, 1-1 mod Millwall, tabte til Derby 4-2, vandt 5-3 over Barnsley, 2-2 mod Bolton, og 2-0 over Wigan. Og ja, det blev lidt tæt op i toppen af er det championship, og det er det jo sådan set stadigvæk. Vi har ikke sikret os titlen endnu. Fører med 5 point over Derby. Men med sejr i dag, så burde vi faktisk kunne rykke op i Premier League. Så er vi sikret oprykning. Vi har sikret allerede en slutspilsplads. Men den sidste oprykningsdel har vi næsten på plads, hvis vi vinder dagens kamp. Og så er det her de sidste par kampe, vi skal spille. Der bliver det forhåbentlig afgjort, om vi skal vinde the championship. Eller om vi skal blive nummer 2 og så bare rykke op. Man kan sige, lige nu vil jeg bare gerne rykke op. Og det kommer vi også til. Det er sgu næsten ikke, altså det vil næsten være umuligt ikke at rykke op, som det ser ud lige nu. Så jeg håber i hvert fald på, at det kan lade sig gøre i dag. Og det burde det også. Vi skal have en sejr over Leeds, som ligger en del længere nede i rækkerne. Eller det led længere nede i tabellen, hedder det. Og med den rigtige opstilling i dag, så skulle det ikke blive et problem. Det er jeg er ret sikker på. Har haft lidt skader. Nu var det ikke dumt, den skal væk. Der er ingen tvivl om, at hvis vi rykker op, så er der en kæmpe opgave foran os med det her hold her. Jeg skal finde en hel masse nye spillere. Jeg har faktisk hentet en ny spiller op, en ny målmand. Vores målmand, de spillede elendigt lige en periode. Så nu har jeg hentet Steven De Vulk op. En af vores egne talenter. 17 år er han, født i 2006. Så jeg er faktisk rigtig spændt på, hvordan han klarer sig. Han har spillet en kamp, holdt bur rent, spillet for reserven, og han spillet 54 kampe den her sæson, 15 rent clean sheet, så det er okay. Men det er ingen tvivl om, man skal ud og have en ny målmand, en ny førsteholdsmålmand. Han er en god backup, og i godt talent til fremtiden, og nu får han lov til at spille nogle af de sidste kampe her i ligaen. I og med, at det ikke er gået super godt, og der faktisk skulle til at ske en hel masse nyt. Så jeg tænker, det er fint, vi lige prøver ham af, og få ham udviklet lidt. For at give ham erfaring, simpelthen. Jeg fik tilbudt et job i Legia Warszawa. Og som jeg sagde nej til, det er jo en polsk storklub faktisk. Og den har jeg simpelthen valgt at sige nej til, fordi jeg tænker, at det projekt, vi er gang i her med hvad hedder det, med Swansea, det er noget, jeg gerne vil blive ved med. Det hold, jeg gerne vil blive ved med at være et stykke tid nu. Jeg tror ikke, at udviklingspotentialet er helt stoppet endnu. Så nu må vi se. Kampen her mod Leeds ligger nummer 18 i ligaen. Det er svære de favoritter, men det er også fordi, vi har ikke spillet super godt på det seneste. Så derfor er jeg også lidt nervøs for den her kamp. Og fordi vi er ved at presse nu, vi skal til at vinde, hvis vi skal have en direkte oprykning. Overvækker skal ud i playoff. Det vil jeg være meget ked af. Kom så, drenge. Jeg tror, hvis vi misser hele det her oprykning, så tror jeg faktisk, at det er det. Så tror jeg, vil finde noget nyt. Men,
nu vinder vi kampen i dag, og så er vi rykket op, og så er vi det på plads. Godt. Stille start. Leeds har taget lidt føring i forhold til skud og så videre. Ja. De kommer foran der. Åh nej. Okay, det går også rimelig stærkt. Sæt lidt farten lidt ned. Sådan. Ah, det er ikke godt der. Det er ikke godt. Kom så, Doyle, Tyson. Nej. Nu går det helt galt her. Nej, så får de straffe. De får simpelthen straffe. Nej. For fanden. Ja. Det er ikke godt. Det er det ikke. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre nu. Jeg er nok nødt til at gå op i noget lidt mere offensiv taktik. Og udfordre dem lidt mere. Og vi skal også skifte ud. Terry Kate og Scott Cup. Michael Fowler. Jeg ved ikke. Altså. Nu satser jeg hele butikken. Der er simpelthen ikke andet at gøre. Vi skal bare frem over støverne. Det her, det er forfærdeligt. Jeg tror også, Darby, de her taber deres kamp nu her. Åh, det var sejt. Det er ikke godt. Det er skidt. Det er rigtig skidt, det her. Døje. Ja, slut. Taber 2-0 til Leeds. Og det er nummer 18. Måske har vi sikret oprykningen alligevel. Nej, ikke nu. Ikke nu. Her er 3 kampe tilbage. 5-6 point over Derby. Ja, vi skal vinde kamp. Vi skal simpelthen snart til vinde kamp. 2 ud af de sidste 3 kampe, de skal vindes. Vi har Stoke, det er nummer 4. Huddersfield som nummer 10. Og Hull som nummer 20. Stoke-kampen, det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Nå, vi må se, hvordan det går. Det var ikke lige den bedste start på afsnittet. Ikke når vi skal bare bruge en sejr, så havde vi sikret vores oprykning. Nå, det er ikke noget ved. Det er da ikke noget ved. Godt. Vi skal se, om vi ikke kan få sikret den der oprykning der. Vi skal spille mod Stoke. Og jeg har sat Evan Mulder ind igen på kassen. Og lave nogle små justeringer i startopstillingen. Fordi vi skal have den sejr mod Stoke, og det skal bare være nu. Ellers så kommer vi til at opleve et voldsomt pres, er jeg bange for. Så det er sindssygt vigtigt, at vi får den her sejr. Hold op, mand. Vi skal holde liv i det gentleman. Det er vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Jeg gik ikke op på noget som helst nu. Det skal nok gå det hende. Det er jeg sikker på. Ja. Nu er den lige værd. Så kan jeg komme i gang her. Sådan der. Så er vi klar.
Godt. Jeg må sige, at det her det er ulideligt lange sæsoner i de her Champions League klubber. Hold nu op, mand. Det tager sin tid at komme igennem 46 kampe bare i ligaen. Og så er der også FA Cup, der var Carabao Cup. Nu kom vi ikke så langt i dem, men der er en del kampe, må jeg sige. Og det tager godt nok lang tid. Det gør det altså. Nå. Newcastle er overhalet Derby. De har 84 point nu. Så er der 6-7 point op til os. Det vil sige, at vi faktisk kan nøjes med en uafgjort i dag. Lige nu kan vi nøjes med uafgjort. Det er egentlig godt. Men der var underkendt. Hold nu. Yes, jeg er død. Ah, men jeg vil godt nok gerne, om det her overstået snart. Nu. Det er forfærdeligt, det her. Spiller som jeg ved ikke hvad. Kom så. Og så er du. Døl, forsug. Du er snart frustreret, mand. Forsug. Skip. Selina. Og så er du. Bayless. Christoffersen. Skip. Farrington, kom nu. Selina. Fosu. Sådan der, mand. Hvor er det vigtigt. Nej. For delen af. Jeg tror godt, vi kan forvente, at de scorer lige om lidt. Jeg tænkte nok. Vi skal virkelig bare lige have noget. Selina, kom nu frem. Kom nu frem med den bold, altså. Kan det ikke passe? Begynder at blive lidt frustreret her. Nej. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Baston, han scorer ikke nogen som helst mål. Kom så. Kom så. Esse. Gudmundsson. Får du væk. Selina. Det er altså udmærket. Taklet altså. Døje. Glover tager den. Jeg synes det er hårdt det her, mand. Det er sindssygt hårdt. Okay, udskiftning. Og der var Skip, Ryan Bevan og Alex Pritchard som offensiv. Kom så. Så skal vi have den her sejr. Kom så. Foran med 6 point. Jeg tror vi er sikret en oprykning nu. 4 med 6 point over nummer 2, med 7 over nummer 3. Det er sin direkte oprykning er hjemme, hvis det her det holder. Det er underkendt. Få den nu væk! Der vil tiden gå. 2 sekunder, kom nu. For sanden. Undskyld, jeg har bandet, men det er eddermame spændende der. Jeg tror, vi er sikre vores oprykning nu. Det må vi have. Kom nu.
Vi er rykket op. Vi er sikret oprykket nu. Sådan. Vi skal spille Premier League næste sæson. Næste spørgsmål er bare, skal vi vinde the championship og vinde et trofæ, eller skal vi nøjes med en anden plads? Det er det næste, der afgør det. Vi har nogle budgetter. For transferbudget på 329 millioner. Holy moly, mand. Det er mange penge. Det er rigtig meget. Nej. 329 millioner. Vi får virkelig mange penge nu. 329 millioner. Det betyder, det... Nej, hvor kommer det til at betyde meget for klubben og den her trup her, at vi får så mange penge. Det vil blive en helt anderledes trup, I kommer til at se, når vi har rykket op i Premier League nu her. Der vil komme så mange udskiftninger, der kommer så mange indkøb, som jeg glæder mig til at lave og vise jer, når vi når så langt. Ej, hvor er det vildt. Det er vildt. 329 millioner. Wow. Sådan. Og med den, så stopper vi for nu. Og så næste afsnit, det bliver den to sidste kampe. Og så er vi rykket op i Premier League. Og næste igen, bliver så vores sæsonpremiere i Premier League. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Sindssygt meget. Så ja, vi ses om en dag. Tror jeg det er, eller også det er weekend, jeg ved ikke hvor langt vi nåede. Men det var lige meget, vi ses i næste afsnit til de sidste to kampe, hvor vi forhåbentlig kan sikre os endnu trofæ og komme op i Premier League, som vi allerede er. Så jeg vil sige tak fordi I så med, kan I have det godt, hej hej.